Solen lyste op de pletfrie hagene rundt Ricardos herskabshus og spejlede glansen af et liv omgivet af luksus, magt og rigdom. Men bag den perfekte facaden fandtes det en tung stilhed, en tomhed som ingen formue kunne fylde. Henrique, hans eneste søn, som engang var glad og fuld af energi, var nu bundet til en rullestol med et trist og fortabt blik. Ingen forstod helt, hvad som havde sket. Legene snakkede om neurologiske problemer, men ingenting forklarede guttens pludselige manglende evne til at gå. Ricardo, som allerede havde mistet sin kone i en ulykke, stod nu over for frygten for også at miste sønnens glæde. Hans nye kone, Lorena, så ud til at være søjlen, som holdt huset oppe. Altid smilende tog hun seg af Henrique med den hengivenhed, som alle roste. Men inderst inde bar Ricardo på en stille angst, for gutten blev ikke bedre, til trods for mange behandlinger. Og det var i denne tilsyneladende rolige sætningen, at noget uventet skete. Mens han spasede med Henrique gennem hagene, hørte Ricardo en lyd fra buskene. Før sikkerhedsvagtene rakk at reagere, kom en mager skitten gut med fillede klær løbende mod ham. Høvnene var levende, intense, fyldt med noget, som virkede som en blanding af desperation og mod. Vagtene gjorde sig klare til at kaste ham ud, men Ricardo løftede hånden nysgerrig. Gutten, som så ud til at være rundt 10 år gammel, pustede tungt, som om han havde løbet i kilometervis. Så pludselig pegte han på Henrique med en fast finger og en stemme fuld af følelser. Kona, de lader ham ikke gå. Ricardos verden så ud til at stoppe i det øjeblikket. Sætningen landede som en bombe og brød den kunstige roen, som omgav herskabshuset. Han så på Henrique, som så bort skamfuld, som om han skjulte en hemmelighed. Ricardo kendte hjertet slå fortere. Dette gav ingen mening. Hvordan kunne nogen nægte et barn at gå? Var det bare fantasier fra en sulten gategut, eller lå det noget bag anklagen? Den fattige gutten, som fortsat gispet efter luft, ryggede ikke. Øjnene hans skinte af sandhed og overbevisning, som om han havde været vidne til noget, ingen andre havde mod til at se. Det var en intensitet i ordene hans, som vækkede en ubehagelig tvivl hos millionæren. Ricardo svælgede og prøvede at beholde fatningen. Sikkerhedsvagtene så på ham og ventede på ordre. Henrique stille klemte hardt om armlænene på rullestolen, og den ukendte gutten blev stående bestemt og stirrede på byens rigeste mand, som om han var den eneste, som kunne høre sandheden. Den enkle scene midt i den perfekte hagen var i færd med at forandre alt. Ricardos hjerte blev fyldt af spørgsmål. Hvad vidste den gutten, om hvis det var sandt? Var det bare begyndelsen på en afsløring, som ville forandre livene deres for altid? Ricardo blev stående og prøvede at fordøje det, han netop havde hørt. Den lette vinden bevægede træerne rundt dem, men inde i ham føltes det som en storm, som var i færd med at bryde løs. Millionæren, vant til at kontrollere alt rundt sig, følte sig sårbar over for ordene til en ukendt gut. Hvad mener du med, at kona ikke lader ham gå? Spurgte han med en stemme, som var fast, men fyldt af usikkerhed. Gutten, fortsat andpusten, rykkede ikke. Jeg så det. Hun holder ham, lader ham ikke rejse sig. Hun putter ting i maten hans. Jeg sværger, at jeg så det. Vagtene udvekslede mistænksomme blik, klare til at fjerne indtrængeren, men Ricardo løftede hånden igen og forhindrede enhver handling. Hjertet hans slog raskere og raskere, hvad om det bare var en løgn fra en sulten gut, som prøvede at få opmærksomhed. Det var noget i den guttens blik, som ikke kunne ignoreres. Henrique, sammenkrykket i stolen, så ud til at skælve. Øjnene hans mødte ikke farens. Stilheden hans så mere end 1000 ord. Ricardo nærmede sig gutten og prøvede at mygge op stemmen. Hvad heter du? Pedro, svarede han bestemt. Ricardo trak pusten dybt. Et enkelt navn på en, som tydeligvis ikke havde noget. Filette klær, skittent ansigt, men et mod, som imponerede. Pedro skalv ikke, han så ikke bort. Det var som om det at bære den sandheden var vigtigere end nogen straf, han kunne få, for at have trængt sig ind på ejendommen. Lorena dukkede op i det fjerne og råbte på Henrique med den smiskede stemmen, hun altid brugte. Pedros blik forandrede sig umiddelbart. Han rejste sig bråt og råbte, der kommer hun. Hun må ikke vide, at jeg har snakket med dig. På et sekund løb gutten tilbage samme vej, som han kom fra, og forsvandt ind i buskene. Ricardo, fortsatte i chok, havde ikke tid til at stoppe ham. Han blev bare stående igen med ekkoet af ordene i hovedet. Kona, de lader ham ikke gå. Lorena nærmede sig med sin vanlige, kunstige ro. Hun smilte til manden sin og strøk Henriques skuldre med en indøvet ømhed. Er alt i orden, kære? Hvorfor ser du så alvorlig ud? Ricardo lod som ingenting, men inde i ham skreg hjertet.
En ubehagelig tvivl havde nu slået rot, og ville ikke forsvinde så let. Hvad mente Pedro? Havde ham virkelig set noget? Pludselig virkede det, som om millionærens verden havde skiftet farve. Hagen var ikke længere like vakker, stilheden var ikke længere fredelig, men kvælende. Og Henrique, sønnen hans, så ud til at bære på en hemmelighed i øjnene, som om han bad om, at nogen skulle opdage sandheden. Ricardo vidste det ikke da, men i det øjeblikket begyndte livet hans å komme ud af kontrol. Før vi fortsætter denne historien, husk at abonnere på kanalen og kommentere navnet dit og hvilken by du ser fra. Den natten fik Ricardo ikke sove. Han gik frem og tilbage på rummet sit og så ud af vinduet på herskabshuset, som i stadig større grad føltes som et forgyldt fængsel. Pedros ord hjælpede i hovedet hans som en ustanselig hammer. Kona de lader ham ikke gå. Han huskede alle gangene Lorena havde hindret Henrique i at prøve at rejse sig fra stolen. Han huskede, hvordan hun altid insisterede på at tilberede guttens måltider alene og nægtede al hjælp fra kokkene eller de ansatte. Alt havde virket så naturligt da, men når med Pedros ord fik det en ny mørk betydning. På rummet ved siden af sov Henrique. Ricardo gik sagte ind og så på sønnen, som lå der. Gutten pustede roligt, men ansigtet hans viste en sorg, som knuste hjertet. Ricardo knælte ved siden af sengen og strøk ham over hårdt. Søn, hviskede han næsten ubevidst. Hvad er det, de gør med dig? Henrique åbnede øjnene sagte, som om han havde hørt kaldet fra farens hjerte. I nogle sekunder stirrede han på Ricardo i stilhed. Øjnene hans blev fugtige, men ingen ord kom ud af munden hans. Han snudede bare ansigtet til siden, som om han var red for at svare. Millionærens hjerte sank. Det var noget der. Han følte det. Men hvordan kunne han få sandheden ud af et barn, som virkede så red? Næste morgen observerede Ricardo rutinerne med nøje. Lorena kom ind på Henriques rum med et frokostbræt. Lugten af fersk te spredte sig i luften. Han så hende diskret tilsætte nogle dråber i et glas. Næsten umærkelige bevægelser. Og hvad er det? Spurgte han pludselig med fast stemme. Lorena smilte overrasket, men uden at miste fatningen. Et naturligt middel for at slappe af i musklerne hans. Lægene sagde det hjælper. Ricardo nikkede sagte, men mistanken bare vokste. Han spurgte ikke mere, bare observerede og lot, som han troede hende. Timer senere, da han forlod herskabshuset for at ordne med forretninger, blev blikket hans fanget af en skygge ved portene. Pedro var der igen gennem bakke træ. Gutten kom løbende, da han så, at Ricardo var alene. Jeg snakkede sandt, sagde han anpusten. Jeg så hende putte noget i saften hans. Jeg så det med mine egne øjne. Ricardo tog tak i guttens skulder og så ham dybt ind i øjnene. Det var oprigtighed der, men også frygt. Hvis dette er sandt, er du i fare, Pedro. Gutten bed se i læben og nølte. Så med lav stemme mumlede han. Det er ikke jeg, som er i fare. Det er sønnen din. Den sætningen traf Ricardo som et slag i magen. Hjertet til Ricardo slog vildt efter Pedros sidste sætning. Billedet af den forsvarsløse sønnen, fanget i rullestolen, blandede se med frygten, som begyndte at tage over tankene hans. Han trak pusten dybt og prøvede at holde fatningen. Han var en mand, som var vant til at møde nådeløse forretningsmænd, forhandle millionkontrakter og håndtere pres, som ville få mange til at knække. Men ingenting havde forberedt ham på chokket ved at forestille sig, at nogen i hans eget hjem sagte kunne ødelægge livet til sønnen hans. Fortæl mig nøjagtigt, hvad du så, Pedro. Stemmen hans var fast, men det var umuligt at skjule, hvor presserende det var. Gutten så se til sidene, som om han var red for at blive hørt, og snakkede raskt. Jeg sover nær muren til huset dit der borte. Nogle gange kan jeg se gennem vinduet. Jeg så hende dytte ham tilbage i sengen, da han prøvede at rejse sig. Jeg så hende dryppe en væske i et glas med saft. Jeg ved, hvad jeg så. Hvert ord faldt på Ricardo som en udholdelig byrde. Raseriet begyndte at blande sig med tvivlen. Og hvis det var sandt, hvis Lorena virkelig holdt Henrique fanget i den stolen med vilje, hvorfor fortæller du mig dette? Spurgte han og myste med øjnene. Pedro trak pusten dybt, nølte et øjeblik og svarede så med en ærlighed, som ikke passede alderen hans. Fordi jeg ikke orker at se ham lide. Jeg ved, hvordan det er at sulte. Jeg ved, hvordan det er at ikke have noget, men han fortjener ikke dette. Ricardo forblev tavs og observerede hver detalje ved gutten. De filette klærne, de bar fødderne, skitten i ansigtet. Alt vidnet om et liv i elendighed. Likvel skinte øjnene med et uvanligt mod. Han virkede ikke at ønske penge eller hjælp. Bare chancen til at redde Henrique. Det var en smertefuld kontrast. Den gav gutten uden noget. Viste mere medfølelse end mange af de voksne og rige, som cirkulerede i festsalene hans.
Pludselig fik lyden af en motor i det fjerne Pedro til at rykke. Øjnene hans blev store. Jeg må gå, sagde han rask, før han forsvandt mellem træerne som en skygge. Ricardo blev stående og stirrede ud i tomheden. For første gang virkede herskabshuset kvælende. Hagen, som altid havde været et symbol på skønhed og magt, så når ud til at skjule mørke hemmeligheder. Selv vinden syntes at bære en advarsel. Da han kom ind i huset igen, fandt han Lorena på vej ned trappen. Smilet hendes var for perfekt, næsten indøvet. Er alt i orden, kære? Spurgte hun mildt. Du ser bekymret ud. Han bare nikkede og skjulte stormen ind i sig, men en vished havde allerede slået rod. Han måtte finde sandheden, koste hvad det koste ville. Senere, da han gik op til Henriques rum, lagde han mærke til noget, han tidligere havde ignoreret. Da Lorena kom ind sammen med ham, så gutten bort og trak skuldrene sammen. Det var ikke bare tristhed, det var frygt. En isning gik ned over ryggraden til Ricardo. Han vidste med absolut klarhed, at han ikke længere kunne lukke øjnene. Natten sænkede sig over herskabshuset og bragte med sig en urovækkende stilhed. Ricardo gik frem og tilbage på kontoret sit, bare oplyst af det svage lyset fra skrivebordslampen. De tunge gardiner blafrede i natbrisen, og den fjerne lyden af sirisser stod i kontrast til tankestormen i hovedet hans. Pedros ord genlød ustandsligt. Jeg så det. Hun lader ham ikke gå. Hun putter ting i maten hans. Ricardo følte sig splittet. En del af ham ønskede at tro, at det bare var påfund fra en gategud. En sulten person, som prøvede at få opmærksomhed. Men en anden, stadig stærkere del, anerkendte, at det gav mening. Han huskede hver gæst fra Lorena. Hver kop te serveret med ihærdighed. Hver gang hun havde afvist lejer og fysioterapeuter under påskud af, at hun ikke ville stresse Henrique. Alt som før havde virket som omsorg, lød nå som manipulation. Han åbnede skrivebordsskuffen og tog ud et gammelt billede. Henrique som liten, løbende i hagen ved siden af sin afdøde mor. De glade øjnene til gutten på billedet var en grusom kontrast til det udtryksløse ansigtet, han bar nå. Ricardo lukkede øjnene og kendte smerten over tapet og raseriet, som vokste ind i ham. Han kunne ikke tillade, at sønnen blev ødelagt foran øjnene hans. På rummet ved siden af sov Henrique. Ricardo gik stille ind og satte sig ved sengen. Han så gutten puste sagte og lagde mærke til hver detalje. Den skøre kroppen, fingrene som bevægede sig let, det trætte udtrykket. Han rørte ved hånden hans, og et øjeblik åbnede Henrique øjnene. Papa, hviskede han med lav stemme, næsten som et råb om hjælp. Ricardo smilte og prøvede at skjule følelserne. Jeg har sønnen min altid. Henrique bet sig i læben, som om han ville sige noget, men snudde raskt ansigtet mod væggen. Ricardo forstod. Det var frygt. Gutten ville snakke, men klarte det ikke. Lorena holdt ham fanget, selv i stilheden. Millionæren rejste sig bestemt. Han ville ikke vente længere. Han trængte bevis. Han trængte den nakne rå sandheden. Næste dag skulle han i al hemmelighed få installeret kameraer på strategiske steder. Køkkenet, Henriques rum, korridorer. Ingenting ville undslippe hans blik. Mens han tænkte på planen, kjente han vægten av ensomhed. Selv omgivet av luksus, var han en ensom mand ute af stand til at stole på sin egen kone. Hvem skulle tro, at hans eneste ledetråd til sandheden ville komme fra en gategud? I det øjeblikket forstod han noget dybt, at rigdom ikke betyder tryghed, og at uskyld kan se det øjne, som er vant til magt, nægter at se. Da han forlod rummet, så Ricardo en sidste gang på sin sovende søn og sværgede i stilhed. Jeg skal redde dig, koste hvad det koste vil. Det var bare begyndelsen på kampen. Næste dag gryede med en grå og tung himmel, som om selv været antivægten, som lå over herskabshuset. Ricardo vågnede tidligt med hovne øjne efter en dårlig nats søvn. Han havde vridet se i sengen i timevis, opmærksom på hver mindste lyd i huset, som om det var varselsignaler. Når siddende ved frokostbordet observerede han Lorena smile, som om ingenting var galt. Sovet godt, kære? Spurgte hun og serverede sin egen kaffe med den vanlige indøvede elegansen. Ricardo bare nikkede og skjulte blikket. Hver gæst fra hende virkede kalkuleret, som om hun var en skuespiller, som spillede den perfekte kone. Og han på indsiden følte sig som en fremmed i sit eget hjem. Da Lorena rejste sig for at hente noget på køkkenet, benyttede Ricardo anledningen til at observere Henrique. Gutten stirrede mistænksomt på frugtfatet og flyttede på bitene uden at putte noget i munden. For den indså, hvor betydningsfuldt det var. Selv maten virkede noget som en stille fiende. Senere, da Lorena drog ud for at ordne massakre i skønhedssalongen sin, satte Ricardo planen ud i livet. Han tilkaldte diskret 2 betroede ansatte
og fik dem til at installere små kameraer på strategiske steder. På køkkenet, på Henriques rum og i korridoren nær parrets soverum. Hjertet slog fortere for hvert skridt. Hvis Lorena opdagede det, kunne farsen tage slut for tidligt. Mens teknikerne jobbede, gik Ricardo en tur i hagen. Vinden ristede i træerne, og han tænkte på Pedro. En gattegut havde risikeret sin egen sikkerhed for at advare en mand, som havde alt, men som ikke så noget. Denne kontrasten plagede ham. Hvordan kunne nogen uden noget være så modig, mens han med al sin formue og magt brugte så lang tid på at se det åbenbare? Om kvælden låste Ricardo sig inde på kontoret og begyndte at se gennem de første optagene. På dataskærmen dukkede Lorena op på køkkenet. Hun rørte fraværende i en kop te, til hun tog frem en liten flaske med næsten usynlige dråber og hældte dem i væsken, før hun tog med koppen til Henriques rum. Blodet i årene til Ricardo isnet. Det var sandt. Det var ingen tvivl længere. Han kendte hænderne skælve, men trak pusten dybt. Når havde han beviset, han trængte. Det, som før bare var en mistanke fra en gategut, var nu et ubestrideligt billede foran øjnene. Hans dilemmaet var imidlertid enormt. Skulle han konfrontere Lorena umiddelbart? Eller vente på det rette øjeblikket? Et fejltrin kunne koste ham sønnen for altid. Ricardo lænte sig tilbage i stolen og stirrede på skærmen, som om den var et spejl på hans egen svaghed. Han stod over for sandheden, men vidste endnu ikke, om han havde mod til at handle. I nattens stilhed lovede han sig selv, at han ville beskytte Henrique for enhver pris. Ricardo tilbragte natten vågen, med øjnene festet på dataskærmen, og så gentatte ganger på optagene, han havde sikret sig. Hvert sekund føltes som tonnevis på brystet. Billedet af Lorena, som bøjede sig over koppen og dryppede næsten usynlige dråber, før hun tog teen til Henrique, brændt som ilt i tankene hans. Han prøvede at overbevise sig selv om, at han kunne tolke det fejl, men jo mere han så, desto klarere blev sandheden. Det var ikke omsorg, det var gift. Morgengryet fandt ham fortsat siddende der med hænderne krampet rundt armlenene. Ansigtet var præget af træthed, men øjnene hans reflekterede noget nyt, en blanding af sinne og frygt. Sinnet var sviget, frygt for hvad som kunne ske, hvis han ikke handlede raskt. Med et bankende hjerte begyndte han at se igennem andre optag, og jo længere han kom, desto flere mørke detaljer dukkede op. Lorena dukkede op på forskellige dage, altid med den lille flasken gemt i hånden, nogle gange ved frokost, andre gange i eftermiddagsjuicen, til og med i supper hun personligt tog med til Henriques rum. Det var et kaldt, kalkuleret, gentaget mønster. Ricardo kendte, at magen vrængte sig. Hver scene var et slag, og for hvert slag faldt masken til den perfekte konen i bidder. Han stod ikke over for en fejltagelse, men en kontinuerlig plan. Hovedet hans begyndte at fyldes med ubesvarede spørgsmål. Hvor længe havde dette pågået? Hvor mye gift havde Henrique allerede fået i sig? Hvor mye af guttens svaghed var hendes fejl? For hver tanke vokste følelsen af magtesløshed. Midt i desperationen kom mindet om Pedro. Gategutten havde ikke kameraer, ingen penge, ingenting, og alligevel havde han set sandheden før nogen andre. Ricardo lukkede øjnene og trak pusten dybt, skamfuld over sin egen blindhed. Det var sent på formiddagen, da Lorena kom ind på kontoret, han med et mildt smil og en kop kaffe. Jeg tænkte, du kanskje ville have noget varmt for at starte dagen. Stemmen hendes var sødt, men nu hørte Ricardo giften, som var skjult bak hver stavelse. Han takkede med et nik og lot koppen stå urørt på bordet. Han tvang frem et smil, men svetten randt ned over ryggen. Spillet havde begyndt, og han måtte bevare roen. Da hun gik, stirrede Ricardo på koppen, som om den var et stille våben. Han kunne ikke bare eksplodere, ikke uden garantier for, at Henrique ville være tryg. Han trængte en strategi. Han måtte tænke som en, som spiller skak, med sit eget liv som indsats. Og for første gang forstod han, at han stod over for en usynlig krig, som blev ført i hans eget hjem. Resten af dagen sneglede sig af gårde som et sagte mareridt. Ricardo prøvede at opretholde facaden, smilte under banale samtaler med Lorena, men på indsiden følte han sig som en mand på kanten af en afgrund. Hvert ord fra hende virkede indnøvt. Hver gæst bare en stille trussel, som bare han nu lagde mærke til. Da han fik et øjeblik alene med Henrique, gik han ind på rummet og lukkede døren sagte, som om den mindste lyd kunne vække mistanke. Gutten sat på sengen med sænket blik og fiklede nervøst med fingrene. Søn, jeg trænger, at du er ærlig med mig, sagde Ricardo og satte sig ved siden af ham. Kender du noget ret etter, at du har spist eller drukket det stemoren din kommer med? Henrique løftede blikket i frygt. Et øjeblik så det ud, som han ville nægte, men de tilbageholdte tårerne afslørte sandheden. Jeg gør det, pappa.
Jeg vil ikke sige det, men nogle gange smager saften bittert. Jeg bliver svimmel, føler kroppen svag, og hun siger, det er normalt, at det er i hovedet mit. Ricardos hjerte knugede sig. Bekræftelsen gjorde det vondere end noget fysisk sår. Han holdt sønnens hænder og sagde bestemt, du er ikke gal, sønnen min, og jeg skal beskytte dig. Henrique grådte i stilhed og lænte hovedet mod farens skulder. Ricardo klemte ham og prøvede at give styrke, selv om han var knust på indsiden. Pludselig hørte de skridt i gangen. Ricardo rejste sig raskt og tørkede guttens tårer. Døren åbnede sig, og Lorena dukkede op med et sødt smil. Er alt i orden her? Spurgte hun, og Lot blikket glid over dem. Med et udtryk Ricardo nå genkendte som vagtsomt. Ja, svarede han, og tvang frem en naturlig tone. Vi bare prater lidt. Lorena nikkede, men det lange blikket hendes på Henrique fik Ricardo til at grøsse. Hun vidste, når kontrollen glap, og det øjeblikket havde ikke behaget hende. Efter at hun gik, trak Ricardo pusten dybt. Han måtte handle raskt. Det var ikke nok med optagene. Han trængte solide, ugendrivelige bevis, som kunne få slut på denne farsen en gang for alle. Bare tanken på at miste sønnen til den kvinde fik ham til at skælve. Den kvelden bestemte han sig for at intensivere overvåkingen. Han ville ikke bare filme køkkenet, men også hvert besøg Lorena Aula på Henriques rum. Ingenting skulle undslippe hans kontrol. Mens han justerede planene, dukkede mindet om Pedro op igen. Kanskje det var på tide at opsøge ham igen. Gutten kunne være en nøgleperson for at forstå, hvor langt Lorena var villig til at gå. Ricardo vidste, tiden var i færd med at rende ud. I dagene, som fulgte, blev atmosfæren i herskabshuset uudholdelig. Ricardo Lot som normalt, men kendte spændingen i hver krog af huset. Lorena på sin side virkede mere opmærksom end nogensinde. Øjnene hendes svejpede over korridorerne. De observerede hver bevægelse, han gjorde, som om hun mistænkte, at noget havde ændret sig. Det sødte smilet var der fortsat, men nok kom det sammen med spørgsmål, som var for subtile til at være uskyldige. Du har jobbet sent i det sidste, ikke sandt? Sagde hun og lagde hovedet på skakke med tilsyneladende bekymring. Har du været nervøs, kære? Og hver gang hun snakkede, indså Ricardo, at det ikke bare var ord, det var sonderinger. Forsøg på at finde ud, hvor mye manden hendes fortsat troede på facaden hendes. Henrique på sin side virkede stadig mere nedbrudt. Han undgik tallerkenerne Lorena kom med. Han lod, som han ikke var sulten, men skjørheden hans var tydelig. Ricardo observerede i stilhed, at når øten mod til at gribe ind åbent. Frygten for, at Lorena skulle opdage overvåkningen og blive endnu farligere, lammede ham. En kveld, mens han så gennem nye optag, opdagede Ricardo en anden urovækkende detalje. Det var ikke bare gift. Lorena manipulerede også sønnens mediciner. Hun byttede ud tabletter, blandede væsker i flasker, som skulle indeholde vitaminer. Kontrollen hendes var absolut. Som om hver detalje i Henriques liv måtte gå gennem hendes hænder. Desperationen tog overhånd. Det var ikke længere nok at tænke på bevis. Han trængte en redningsplan, en måde at beskytte Henrique umiddelbart på. Men hvordan skulle han gøre det uden at vække mistanke? Næste morgen, da han kom ind på sønnens rum, fandt han Lorena siddende i en lænestol, mens hun roligt grædede håret hans. Henrique lå sammenkrøbet i sengen med halvlukkede øjne. Han sov ikke godt, sagde hun med sin smiskete stemme. Jeg tror, han trænger at hvile endnu mere. Ricardo kendte raseriet stige, men beherskede sig. Han kunne ikke afsløre sig. Han gik bare bort til sønnen, lagde hånden på panden hans og sagde, det kommer til at gå bra, min mester. Papa passer på dig. Henriques øjne lyste op et øjeblik, som om den enkle sætningen var den sidste tråden af håb, som var igen. Da han forlod rummet, indså Ricardo noget forfærdeligt. Lorena begyndte at lægge mærke til ændringen i mandens blik, og det gjorde hende farligere end nogensinde. Det var bare et spørgsmål om tid, før hun ville tage næste skridt. Ricardo fik ikke sove den natten. Vægten af opdagelserne knuste ham, og billedet af Henrique, som blev svagere foran øjnene hans, forlod ham ikke. Siddende på kontoret og stirrede ud i tomheden, huskede han Pedro. Gattegutten havde set sandheden før alle andre og risikeret sig selv for at se ifra. Kanskje det var på tide at opsøge ham igen. Næste morgen fandt han på en historie til Lorena om, at han havde vigtige møder udenbys. Hun så ud til at godtage det, men det lange blikket gjorde det klart, at hun ikke troede helt på ham. Likevel drog Ricardo fast bestemt. Bilen bevægede sig gennem de travle gatene, og jo længere han kom fra herskabshuset, desto lettere føltes luften. Han ledte på hjørnene, der han havde set Pedro første gang. Det tog ikke lang tid, før han så den tynde skikkelsen til gutten, siddende på fortovet, med en slidt pose i armene.
Ricardo parkerede og gik bort. Pedro så mistænksomt på ham, men genkendte snart den elegante manden. Så du kom tilbage? Sagde han og rejste sigsagte. Jeg må snakke med dig, svarede Ricardo med lav stemme, og jeg trænger, at du er ærlig med mig igen. De satte sig på en bænk i nærheden, borte fra folkemængden. Ricardo fortalte om kameraerne, om optagene, om bekræftelsen på det Pedro havde sagt. Gutten lyttede i stilhed med store øjne til han nikkede. Jeg vidste det, mumlede han. Jeg så altid, at hun holdt på med ting. Jeg syntes altid, det var noget galt. Ricardo tog tak i skulderen hans. Du var modig, Pedro, modigere end mig. Nu trænger jeg din hjælp. Jeg vil, at du skal holde dig i nærheden. Kanskje jeg trænger dig mere, end du aner. Pedros øjne lyste op, og for første gang dukkede et genert smil op i ansigtet hans. Jeg hjælper. Jeg er ingen, men hvis det er for at redde ham, så hjælper jeg. Ricardo kendte en klump i halsen. Livet gav ham en uventet lektie. Sand loyalitet kom ikke fra rigdom, men fra hjerter, som vidste værdien af sandhed. Før de skiltes, gav Ricardo gutten en konvolut med penge og en ren jakke. Pedro prøvede at nægte, men millionæren insisterede. Det er ikke veldedighed, det er taknemmelighed. Du reddede sønnen min en gang, og nu hjælper du mig at redde ham igen. Pedro smilte med tårer i øjnene. I det øjeblikket mødtes to så fjerne verdener i et stille løfte. Sammen skulle de gøre alt for at beskytte Henrique. Herskabshuset virkede at puste en tung, kvælende luft. Ricardo havde kommet tilbage fra mødet med Pedro og følte sig stærkere. Men den styrken forsvandt, da han så Henrique igen. Gutten var blæk, med indsunkne øjne, og kroppen blev skørere for hver dag. Det var som om livet sagte blev tappet ud af ham. Lorena på sin side virkede strålende. Hun gik gennem korridorerne med et roligt smil, men det var noget i glimtet i øjnene hendes, som afslørte en anderledes angst. Ricardo lagde mærke til det. Hun fremskyndede planen. Kanskje havde hun lagt mærke til ændringerne i opførselen hans. Kanskje ville hun bare korte ned vejen til målet sit. Den morgen tog hun med en skål med rygende varm suppe til Henriques rum. Ricardo fulgte hende med et opmærksomt forklædet blik. Han satte sig i lænestolen, som om han bare var der for at holde selskab. Lorena førte skeen mod guttens mund, men han snudde ansigtet bort. Jeg er ikke sulten, mumlede han. Lorena smilte tålmodigt, men stemmen hendes bar en næsten truende fasthed. Du må spise, Henrique. Det er for dit eget bedste. Ricardo greb ind på en mild måde. Lad mig ikke overbevise ham, kære. Kanskje han godtager det, hvis jeg giver ham det. Hun nølte et sekund, men gav ham skeen. Ricardo holdt den og så nøje på suppen. Lugten var stærk, kvalmende, og væsken virkede tykkere end normalt. Hjertet slog raskere. Han lot som ingenting, førte skeen mod læberne, men stoppede, før han rørte den. Den er for varm, så han og lad den tilbage. Lenas blik stivnede et øjeblik, og så smilte hun igen. Selvfølgelig, kære, selvfølgelig. Vent til den kølner. Ricardo kendte en isning gå ned over ryggraden. Det var klarere end nogensinde. Hvert måltid var en risiko. Den kvælden, mens han så på optagene, bekræftede han mistankerne sine nok en gang. Bildene viste Lorena som rotet med skjulte flasker. Forskellen nå var hastværket. Bevægelserne hendes var mindre forsigtige, næsten utålmodige. Som om hun frygtede, at tiden var i færd med at rende ud. Ricardo indså, at han ikke kunne vente mye længere. Henrique ville ikke tåle denne rutinen længe, og hvis han ikke handlede snart, kunne det være for sent. Han lukkede øjnene og kendte smerten til en magtesløs far, men snart dukkede mindet om Pedro op i tankerne hans. Den lille gutten med det faste blikket, villig til at hjælpe ham. Det tændte en gnist af mod. Ricardo vidste, at krigen havde gået ind i sin farligste fase. Lorena skjulte ikke længere hastværket sit. Henrique blev stadig svagere, og han måtte tage en beslutning, før tragedien blev uundgåelig. Natten sænkede sig over herskabshuset, fyldt med stilhed og spænding. Ricardo havde brugt hele dagen på at planlægge sit næste træk. Det var ikke længere nok at observere gennem skjulte kameraer. Lorena blev dristigere, og Henrique havde ingen tid at miste. Det var på tide at skaffe endelig bevis, noget som kunne afkræfte enhver løgn. På kontoret gik han gennem hver detalje i planen, og i al hemmelighed få installeret et nyt, bittelille kamera i en dekorativ klokke på køkkenet. Denne gang ville han ikke bare have den fjerne visningen fra sikkerhedskameraerne. Han ville se hænderne hendes, bevægelserne hendes, hver dråbe af væsken, som faldt på tallerkenen eller i Henriques kop. Hjertet bankede raskt, mens han testede udstyret. Alt var klart. Nå var det bare at vente. Næste dag opretholdt han rutinen, som om ingenting var galt. Han lot, som han var interesseret i et magasin, snakkede om forretninger på telefonen
og lå til og med af Lorenas kunstige vitser ved frokosten, men på indsiden var hvert sekund kalkuleret. Da eftermiddagen kom, trak Ricardo C. diskret tilbage til kontoret og åbnede direkte sendingen fra det nye kameraet. Blodet isnede, da han så Lorena dukke op på køkkenet. Hun så sig forsigtigt rundt, som en, som er klar over, at hun kan blive observeret. Så tog hun en liten gennemsigtig flaske ud af forklædlommen. Ricardo zoomede ind på skærmen med skælvende hænder. Han så tydeligt, at hun hældte dråbene i appelsinjuicen og rørte raskt med en ski. Derefter satte hun glasset på et bræt og smilte for sig selv som i en stille fejring. Han holdt på at råbe, men beherskede sig. Øjeblikket var der foran øjnene hans, beviset som kunne redde Henrique. Rask tog han et lille bærbart kamera, justerede det i jakkelommen og gik ned trappen. Han fandt Lorena allerede på vej til Henriques rum, bærende på brættet med sin vanlige falske sødme. Kan jeg tage det selv? Sagde Ricardo og stoppede hende i korridoren. Hun så overrasket på ham, men smilte. Du kan? Så er snilt. Ricardo tog brættet, men i stedet for at gå ret ind på rummet, satte han det på et bord i korridoren, lot som han rettede på noget på dukken og slog diskret på lommekameraet. Han registrerede hver detalje. Glasset, den ændrede væsken, den stærke lugten, som steg op. Inde på rummet så Henrique forvirret på faren, men Ricardo gav et diskret tegn om at være stille. Han vidste, at dette ville være begyndelsen på Lorenas fald. Fælden var sat, og nu for første gang havde Ricardo sandheden, som kunne knuse sin fiende i hænderne. Ricardo klarede ikke at vente længe. Vægten af brættet var fortsat i hænderne hans, da han bestemte sig for, at han ikke kunne forlænge dette spillet længere. Han tog det manipulerede glasset med C til kontoret og låste døren. Han tog nærbiller, viste flasken, han havde fundet gemt i Lorenas forklæde, og den seje væsken, som fløt i saften. For hver registrering strammede hjertet sig, men det styrkede ham også. Han havde våbenet, han trængte. Like etterpå kaldte han Lorena ind på kontoret. Hun kom ind med et roligt smil, men da hun så alvoret i ægtemandens ansigt, hævede hun øjenbrynene. Hvad har sket, Ricardo? Spurgte hun med den søde stemme, som så mange gange havde luret ham. Han trak pusten dybt og pegte på dataskærmen, da han havde pauset optaget. Lorena på køkkenet, som dryppede dråbene i saftglasset. Smilet hendes forsvandt et øjeblik, men kom rask tilbage kaldt og kalkuleret. Så det er det, sagde hun og lå let. Tror du virkelig, jeg ville gjort noget mod sønnen din? Jeg tror det ikke, Lorena. Jeg så det, svarede Ricardo. Stemmen var fast, næsten et behersket brøl. Hun gik bort til bordet og budede sig over ham. Ricardo, du er udslidt. Du ser ting. Dette kameraet kan have blivet manipuleret. Hvem som helst kunne have puttet noget i det glasset. Øjnene hendes gnistrede. Anklager du mig uden reelle bevis? Ricardo knyttede nævene, men svarede ikke. Han vidste, at hun var en mester i at forvrænge fakta, i at lege med ord. Tænk dig om, fortsatte hun og sænkede tonen. Hvis Henrique bliver værre, vil alle tro, det var din fejl på grund af forsømmelse. Ingen vil tro på historier om gift, uden undersøgelser, uden rapporter. Du er en mægtig mand, men selv mægtige mænd kan blive ødelagt af rygter. Truslen, som lå skjult i ordene hendes, fik ham til at fryse. Likewell så han ikke bort. Jeg har ikke bare rygter, Lorena. Jeg har optag, jeg har vidner. Hun myste. Vidner? Ricardo tænkte på Pedro, men nævnte ikke navnet. Han ville ikke udsætte gutten for far. Han stod bare fast. Ikke tro, at du kommer til at vinde. Jeg skal redde Henrique. Koste hvad det koste vil. Lorena smilte. Men denne gangen var det ingen sødme i udtrykket hendes. Det var bare udfordring. Der får vi se, hvem som bedst kan beskytte det, de elsker. Hun forlod kontoret uden at se tilbage, og efterlod Ricardo i en kvælende stilhed. Han vidste det. Konfrontationen havde virkelig begyndt. Ricardo sov ikke hele natten. Lorenas ord genlød som en endda farligere gift end væsken i flasken. Ikke bare vidste hun, at han mistænkte hende, men når var hun villig til at gøre et hvert skridt om til hans ruin. Kampen handlede ikke længere bare om Henriques helse, men også om sandheden, om omdømmet, om hans egen overlevelse. Liggende i kontorstolen stirrede han på det pausede billedet fra videoen. Lorena med flasken i hænderne, dråben som faldt i koppen. Det var et levende bevis, men som hun selv havde sagt, uden medicinske undersøgelser og officielle rapporter, kunne det virke som en montage. Ricardo kendte vægten af opinionen. Han vidste, at i slike tilfælde var det nok med en liten tvivl for, at alt skulle rase sammen. Der slog en tanke ham at involvere politiet, men frygten tog raskt over. Hvad om Lorena havde kontakter?
Hvad om hun klarede at manipulere fakta, før han præsenterede optækkene? Et fejltrin kunne sætte Henrique i endda større fare. Han bestemte C for, at han trængte mere. Flere bevis, flere vidner. Noget, som var umuligt at nægte for. Og der tænkte han på Pedro. Gutten havde set ting, som ingen voksen i det huset havde haft mod til at se. Kanskje var hans uskyld det kraftigste våbenet mod Lorenas løgner. Næste morgen tog Ricardo med sig Henrique til en legetime under påskud af en rutinekontrol. Undervejs lagde han mærke til sønnens trætte blik. Gutten så ud til at ville sige noget, men var tavs red for, at væggene havde ører. Ricardo klemte hånden hans og prøvede at give tryghed. På legekontoret benyttede han Lorenas fravær til at bede om diskrete toksikologiske undersøgelser. Legen nysgerrig godtog forspørgselen uden at stille for mange spørgsmål. Ricardo vidste, at han ikke kunne stole på nogen, men det var en nødvendig risiko. Tilbage i herskabshuset fandt han Lorena i hallen, smilende, som om ingenting havde sket. Blikket hendes var imidlertid skarpt, som en som allerede aner svig. Hvordan gik legetimen? Spurgte hun i en afslappet tone. Ricardo løj naturligt. Bare en rutinekontrol, ikke noget specielt. Hun smilte, men øjnene hendes afslørte, at hun ikke troede ham. Den kvælden alene på kontoret tegnede Ricardo en tidslinje i en notatbog over alt han vidste. Optagene, Henriques symptomer, undersøgelserne han ventede på. Og øverst på siden skrev han med store bogstaver bevise, redde vine. Det var begyndelsen på en større plan. Han kunne ikke længere trække sig. Pedro sov sammenkrykket under et stykke gammel præsending, i nærheden af en bakgate, da han plejede at søge ly for regnet. Kulden i morgentimene fik tændene hans til at klapre, men tankene holdt ham vågen. Siden han havde snakket med Ricardo, klarede han ikke at få Henrique ud af hovedet. Han vidste, at gutten ikke havde skyld i noget, og at livet hans var i fare. Næste morgen, mens Pedro gik i gatene, så han noget mærkeligt. En svart bil, han havde set parkeret nær herskabshuset nogle dage tidligere, stod nu foran et apotek. Nysgerrig observerede han på afstand. Til sin overraskelse så han Lorena gå ud af bilen, se sig raskt rundt og gå ind. Minutter senere kom hun ud med en liten pose, som hun forsigtigt lagde i væsken sin. Hjertet til Pedro slog raskere. Dette virkede ikke som et vanligt køb. Han bestemte sig for at følge hende diskret på afstand. Han så hende gå ind på en privatklinik, levere posen til en mand i hvidt frak og gå ud uden at se sig tilbage. Gutten forstod ikke nøjagtigt, hvad det betydde, men han var sikker på, at det var noget vigtigt. Uden at kaste bort tid, løb han til en telefonkiosk og ringte nummeret, Ricardo havde givet ham. Den trætte, men faste stemmen til millionæren svarte. Pedro, hvad har sket? Jeg så hende, fru Lorena. Hun købte noget og gav det til en leje. Jeg ved ikke, hvad det er, men det virkede vigtigt. Pedro snakkede raskt anpusten. Ricardo blev iskaldt. Muligheden for, at Lorena manipulerede lejere eller rapporter skræmte ham. Hvis hun prøvede at dække over handlingene sine med falske dokumenter, ville det blive endnu vanskeligere at afsløre hende. Du gjorde det ret i at fortælle mig det, Pedro. Jeg trænger, at du fortsætter at være opmærksom, men vær forsigtig. Jeg vil ikke, at du skal risikere for mye. Pedro nikkede, selvom han vidste, at Ricardo ikke kunne se ham. Jeg er ikke redd. Hvis det er for at redde Henrique, gør jeg hvad som helst. Guttens ord traf Ricardo dybt i hjertet. En gut, som ikke engang havde et sted at sove, viste mere loyalitet om den mange mænd, han havde kendt i sit liv. Den kvælden reflekterede Ricardo over det, Pedro havde sagt. Han indså, at han ikke var alene. Han havde nogen ved sin side, som så sandheden uden frygt, og det gav ham ny styrke. Mens han så Henrique sove, viskede han til sig selv. Med Pedro på vores side ville ikke Lorena vinde. Klimaet i herskabshuset havde blivet kvælende, som om hver vagt skjulte hemmeligheder, og hvert hjørne var en stille fiende. Ricardo gik frem og tilbage, rastløs og ventede spændt på resultaterne af Henriques medicinske undersøgelser. Han vidste, at de siddende kunne være nøglen til at afsløre Lorena, men frygtede også, at hun allerede havde manipuleret alt, før det nåede hans hænder. Lorena på sin side virkede roligere end nogensinde. Hendes elegante klæder, det pletfrie smilet, den søde stemmen, alt var endnu mere kalkuleret. Men bag roen lagde Ricardo mærke til glimtet i øjnene. Et dårligt skjult hastværk, en næsten følbar angst. Hun vidste, at nettet snørte sig sammen. En regnfuld ettermiddag tog hun med et bræt med et glas varm mælk og nogen kiks til Henriques rum. Ricardo observerede på afstand, gemt i korridoren med et lille lommekamera på. Han så hende sætte flasken mod kanten af glasset og lade flere dråber falde i. Mere end vanligt.
Hjertet han stoppede et øjeblik. Henrique trætter søvnig, så på mælken uden mistanke. Lorena nærmede sig med den samme indøvede sødmen som altid. Tag dette, kære, det vil hjælpe dig at sove bedre. Ricardo klarede ikke at modstå. Han kom pludselig ind på rummet med en stemme så fast som aldrig før. Vent. Lorena frøs til et sekund, men genvandt raskt smilet. Ricardo, for en skræk, jeg passede bare på ham. Han gik bort til brittet og tog glasset. Lugten var stærk, kvalmende anderledes end vanlig mælk. Ricardo løftede glasset foran hende med gnistrende øjne. Du kommer ikke til at lure nogen længere. På indsiden blev han imidlertid fortært af desperation. Han vidste, at han ikke kunne drikke den væsken for at bevise det. Han vidste, at han måtte spare den som bevis, men vidste også, at hvis han ikke handlede raskt, kunne Henrique blive tvunget til at drikke det før eller siden. Lorena tog et skridt frem og prøvede at genvinde kontrollen. Du bliver paranoid, Ricardo. Du lader dig rive med af absurde mistanker. Henrique så på dem begge, red uden at forstå. Ricardo knælte foran sønnen og sagde med lav stemme, stol på mig, søn, pappa skal beskytte dig. Lorena krydsede armene, og for første gang forsvandt smilet helt. Det var bare kulde i blikket hendes. Den kvällen låste Ricardo sig inne på kontoret med det forgiftede glasset, opbevaret i en beholder. Han vidste det. Dette var det endelige beviset, det farligste. Men han forstod også, at tiden var ute. Lorena ville gøre alt for at give det endelige slaget, og næste træk ville være det mest risikable af alle. Herskabshuset var dybt i en anspændt stilhed, som om det endte, at noget afgørende var i færd med at ske. Ricardo havde brugt hele dagen på at planlægge sit sidste træk. Han vidste, at han ikke længere kunne konfrontere Lorena bare i samtaler eller med skjulte optag. Hun måtte afsløres en gang for alle for en øjne, som ikke kunne fornægte sandheden. Han tilkaldte 2 betroede ansatte og bad dem være på vagt. I hemmelighed kontaktede han også Lejen, som var ansvarlig for Henriques undersøgelser, og bad ham komme personligt med resultaterne den kvælden. Alt måtte være synkroniseret. Da kvælden kom, dukkede Lorena op mere elegant end nogensinde. Hun var klædt, som om hun skulle på en gallamiddag, men bar den samme mørke beslutsomheden i øjnene. Ricardo lagde mærke til det. Hun var klar til at fuldføre sin plan. Like tog hun med et nyt bræt til Henriques rum. Ricardo fulgte hendes skridt i stilhed, med et bankende hjerte. 2 ansatte observerede diskret, gemt i korridoren, og Lejen ventede allerede i stuen med undersøgelserne i hånden. Lorena gik ind på rummet, satte sig ved guttens seng og sagde mildt, min kære, jeg har med noget specielt til dig. Det vil få dig til at sove i fred. Ricardo dukkede op i døren, før hun kunne føre glasset til Henriques mund. Ikke rør ham. Stemmen hans gen lød som et tordenskrald. Hun snudede sig overrasket, men gen vandt raskt kontrollen. Ricardo, vær så snil, du overdriver igen. Han stormede frem, rev glasset ud af hænderne hendes og løftede det foran de tilstedeværende, som havde dukket op på rummet. Se alle sammen. Denne kvinde forgifter sønnen min. De ansatte udvekslede skræmte, men opmærksomme blik. Lejen kom nærmere, tog glasset og lugtede på det. Ansigtet hans forandrede sig umiddelbart. Dette er ikke vanlig mælk. Det er noget her. Lorena prøvede at protestere med ændret stemme. Dette er absurd. Han manipulerer, det er alle. Han vil ødelægge mig, fordi han ikke tåler, at jeg tager mig af gutten. Men i det øjeblikket aktiverede Ricardo lommekameraet og projicerede optagene på et netbræt. Lorena, som dryppede væske i glas, tuklede med mediciner, smilte alene efter at have manipuleret maten. Billederne var ubestridelige. Stilheden, som fulgte, blev bare brudt af Henriques beherskede gråt. Gutten så på faren sin med håb, som om han endelig så lyset efter år har været fanget i skyggen så længe. Lorena på sin side mistede smilet for godt. Øjnene hendes blev kalde harde, og masken hendes faldt foran alle. Ricardo erklærte med fast stemme, det er over, Lorena. Du skal ikke røre sønnen min mere. Sandheden var endelig afsløret. Vægten af afsløringen hang i luften, som et tordenvejr, som endelig bryder løs. Lorena blev ført ud af herskabshuset samme kvæld, uden sin elegante glans, bare med det mørke blikket til en, som så sit korthus af løgn og race sammen foran sig. Ricardo følte ingen umiddelbar lettelse. I stedet fyldte en tomhed ham, og med tillid og et skin af perfektion havde løst sig op i gift og svig, men frem for alt skreg hjertet hans af taknemmelighed. Henrique var i live og kunne nå puste uden frygt. I dagene som fulgte fik huset en ny rytme. Lejen bekræftet, gutten havde blivet forgiftet i små doser, nok til at holde ham svag og afhængig.
Klar fri fra dette usynlige fængslet, begyndte Henrike sagte at genvinde kræfterne. De første dagene gik han fortsat med vanskeligheder, men et glimt af håb kom tilbage i blikket hans. Ricardo fulgte ham hvert skridt på vejen, som om han lærte at være far på nyt. Han satte med ham i hagen, fortalte historier fra tiden, da moren hans fortsat levede, snakkede om drømmer og minder. Henrike lyttede opmærksomt og tog til se hvert ord som en tabt skat. Og så, en solrig eftermiddag, dukkede Pedro op igen. Gategutten med fortsat filede klæder, men med et genert smil nølte før han gik gennem porten. Ricardo tog imod ham med åbne armer, som om det var en søn, som kom hjem. Henrike løb, selvom han fortsat var skør, anstrengte sig for at tage nogle skridt og klemte Pedro med den styrken han havde. Du reddede mig, sagde millionærens søn med tårer i øjnene. Pedro smilte genert. Jeg sagde bare sandheden. Ricardo observerede scenen med et tungt hjerte. Der foran ham stod 2 gutter, som livet havde mærket på så forskellige måder, men som var forent af noget større mod. Han nærmede sig, lagde en hånd på skulderen til hver af dem og erklærte: fra i dag af skal ikke Pedro længere leve på gaden. Han skal få et hjem, uddannelse, værdighed. Han skal blive en del af familien vor. Pedro klarede ikke at holde tårerne tilbage. Henrike med et glimt i øjnene, som ikke havde været der på længe, klemte endnu hardere. Herskabshuset, tidligere en scene for løgner og stilhed, genlød nå af vægte latter. Mørkets tyngde havde vækket for løftet om en bedre fremtid. I det øjeblikket forstod Ricardo sit livs største lekse. Rigdom var ikke i guld eller i de høje murene rundt et herskabshus. Den lå i modet til en gut, som ingenting havde, og som ligevel gav alt. Og mens solen gik ned bak hagen, blev de 3 stående sammen og forsejlede en ny historie, bygget ikke på frygt, men på håb. Hvis du likede denne historien, så er det lige at abonnere på kanalen, for ikke at gå glip af de næste videoer.